Jeg har udarbejdet en landanalyse af Italien, og jeg vil senere hen sammenligne med Danmark. Her ses Italiens nøgletal, som jeg vil gå i dybden med senere. Men bare lige for at give et overblik. Jeg har udvalgt følgende nøgletal, som er BNP, inflation, arbejdsløshed og betalingsbalancen. Og hvis vi starter med BNP, BNP skal normalt ligge på over 2% for at skabe vækst og dermed højkonjunktur. Italiens BNP var på sit højeste i år 2010, da den lå på 1,7%. Udover det har den været meget svingende, og da BNP'en aldrig har været over 1,7, vil det sige, at landet har lavkonjunktur. BNP'en falder især i år 2009 på grund af finanskrisen, som rammer i år 2008. Grundet finanskrisen havde forbrugerne mindre penge mellem hænderne og brugte derfor også færre penge. I år 2010, hvor BNP'en var på sit højeste, vidste landet godt, at de var krigsramte, men det fik dem ikke til at opstramme finanspolitikken, for selvom gælden er ualmindelig høj og væksten er meget lav, så har krisetendenserne ikke været så store igen. Derfor har folk ikke sparet på pengene i år 2010, og det medførte, at BNP'en steg. Så er der inflationen, og inflationen ligger på et stabilt niveau i 2008 med 3,3%, hvor finanskrisen jo rammer, men ikke har nået at få en påvirkning endnu. Og krisen rammer så rigtigt i 2009, hvilket man også kan se på nøgletallene, da de er meget faldende og når helt ned på 0,8%. Da virksomhederne ikke længere kan holde de høje priser oppe, så forbrugerne har ikke lige så mange penge mellem hænderne til at kunne betale de her priser, så derfor har de måttet sænke priserne. Og efter år 2012 falder inflationen igen, og efter nogle gode år med fremgang. Inflationen begynder så småt at falde i år 2013, hvor den ender ned på 1,2%. Den faldende inflation skyldes, at Italien var i en recession de løbende år, hvilket betyder, at Italien var i en økonomisk krise, som fik inflationen til at falde, da forbrugerne igen sparer på deres penge, da vi også kan se, at arbejdsløsheden stiger. Tjener folk færre penge og dermed ikke har penge til at købe deres dyre varer. Og næste er arbejdsløsheden. Og arbejdsløsheden ligger normalt for andre lande på 4-6%. De lande, der har for høj arbejdsløshed, har en procent på 7-8%. Det vil sige, at Italien har en utrolig høj arbejdsløshed. Italiens arbejdsløshed stiger år for år og begynder særligt at blive høj i år 2012. Arbejdsløsheden topper sit højeste punkt i år 2014, hvor den ligger på 12,7% og falder derefter for første gang i år 2015 ned til 11,9%. Arbejdsløsheden stiger særligt i år 2012, da Italien først virkelig begynder at spare i år 2011. Italien slap først ud af recession i år 2014, og derfor falder arbejdsløsheden først i år 2015. Så har vi betalingsbalancen, og betalingsbalancen ligger normalt på -1% til -3%, og Italiens betalingsbalance ligger derfor normalt i år 2008 og 2009, og i år 2010 der falder den yderligere, men stiger allerede igen i år 2011, og herefter er betalingsbalancen meget svingende. Det år, hvor betalingsbalancen ligger allerbedst, er i år 2012, da den er tættest på 0. Efter det begynder den at blive alt for høj. Den hovedsagelige grund til, at Italiens betalingsbalance lige nu er i plus, er, at de er begyndt at eksportere flere varer. En anden af grundene til, at Italiens udlandsgæld bliver høj, er, at de sigter efter det for at nedbringe deres udlandsgæld. Nu vil jeg så begynde at sammenligne med Italien med Danmark, så vi ligesom kan se, hvilket land der egentlig har den værste økonomi. Og så videre. Danmarks BNP har ikke været over 2% de sidste mange år, så det vil sige, at vi også har lavkonjunktur, som vi også kunne se, Italien har. Og i år 2012, der falder Danmarks BNP dog ikke lige så meget som Italiens, men er med til, at dansk økonomi står over for store udfordringer, da det er en negativ vækst, belaster beskæftigelsen og ledigheden. Og så har vi inflationssammenligningen.
Og i Danmark i år 2015 er inflationen på sit laveste siden år 1953. Men allerede i 2013 falder Danmarks inflation en del. Det store fald skyldes mange faldende priser på blandt andet benzin og tøj og computer, som er med til at trække den danske inflation ned på et historisk lavt niveau. Men huslejen er med til at holde inflationen i plus. Og Italiens udvikling minder om den danske, da virksomhederne i Italien også har måttet sænke priserne, da forbrugerne ikke har lige så mange penge mellem hænderne. Og så har vi sammenligning med arbejdsløsheden. Og fra år 2010 til 2012, der er Danmarks arbejdsløshed på sit højeste. Og det skyldes den europæiske gældskrise, som er kastet over Europa ud i en ny recession. Og selvom man ikke tænker, at vi bliver påvirket af, hvad der sker i de andre lande, som Grækenland, Spanien og Italien, kan det ses, at det faktisk er en stor afsmitning. Så fordi Italien også er så langt ude, så bliver vi påvirket her i Danmark, så vi også kan se, at Italiens er rigtig, rigtig høj efter år 2011, som jo er grundet den recession. Og så har vi betalingsbalancen. Og Danmarks betalingsbalance har haft et stabilt niveau igennem de seneste år med flest opture, da eksporten er stigende. Det fald fra 2014 til 2015 skyldes, at importen af varer steg mere end eksporten, så dermed faldt overskud på varer. Så vi kan se, at Danmarks betalingsbalance er langt bedre end Italiens, da de ikke eksporterer i samme grad som Danmark. Og så har jeg lige en lille konklusion, fordi vi kan konkludere, at Italien har den dårligste økonomi og ligger langt under Danmark i de fleste af nøgletallene. Og vi er bedre til at holde vores eksport oppe, og vi har et langt større overskud på betalingsbalancen. Vi er bedre til at tjene penge, og vi har mange flere i arbejde, som er rigtig positivt. Og her kan vi så se mine kilder, som jeg har brugt til at finde den information, jeg har brugt igennem min opgave.